God aften. Der har igennem de senere år været sat hårdt ind på at mindske den seksuelle aktivitet på PF-gangen. Særligt grundet det misforstået aktiv rum. I første omgang er det blevet rykket til et lokale med en glasdør. Da det ikke var nok, valgte PF på trods af det 3 millioner store underskud at investere i en Nintendo Switch og et smart TV. Tanken er, at ingen DTU-studerende kunne have lyst til at bolle, når man i stedet for kan spille Super Smash Bros. Og vi går videre med en anden tvivlsom beslutning. DTU har fået et nyt polyobligatorisk møgfag. Jeg mener, polyteknisk grundlag. Det er blevet besluttet, at alle studerende skal kunne programmere. Derfor skal alle studerende have DTU's helt nye kursus 020012 megaprogrammering. Kursusnummeret passer helt tilfældigvis perfekt med de karakterer, der er blevet givet ud. Det anses, at de har brugt den relativt ukendte omvendt normalfordeling. Kurset har over 1200 deltagere, 2 hjælpelærere og minus 1 underviser. Underviserne skulle efter sigende have skændtes så meget, at de studerende faktisk er blevet dummere af at være der. Og for at det ikke skal være helt løgn, har kurset haft sine helt egne problemer med eksamensnød. Der er simpelthen alt for få, der har brugt ChatGPT. DTU håber med legalisering af ChatGPT, at man på sigt kan spare undervisningen helt væk. Ja, besparelse og farlighed må nok sige sig at være dekanens yndlingsbuzzwords. I forbindelse med den nye obligatoriske studiestart er der kommet et nyt krav til studiestartsprøven. For at kunne fortsætte som studerende på DTU skal man nu kunne danse mindst 5 forskellige studiestartsdanse. Derudover vil der være en multiple choice eksamen omkring fordelene ved social interaktion. Et nyt delmål med studiestarten er nu også at få sorteret mindst 15% af de optagende studerende fra allerede inden september. Dette gøres for at løfte det faglige niveau og beholde titlen som eliteuniversitet. Og apropos at løfte niveauet, så er Eteren tilbage. Til stor glæde for alle biologer og kemikere kunne de endelig forlade udkantscampus og vende hjem til anden kvadrant. Stor sorg er det dog for resten af de studerende, det betyder, at de ikke længere kan score i fredagsbarn, at det alle piger også er vendt tilbage til anden kvadrant. Og når vi taler om at score, så har Hotel Kamsak slået ny rekord. Kollegiet har valgt, at indgang nu kun kan ske via en nøgleapp på ens telefon. Resultatet blev, at 750 overnattende ud af de 521 beboere var låst ude af deres hotelværelse efter sidste fredagsbar. Dette har ført til, at Kamsaks ratings på hotels.com er styrtdykket. Til gengæld er VKR-kollegiet booket de næste 5 år frem. For at tage hånd om problemet, så har Hotel Kamsaks oprettet et telefonnummer til en nøgleansvarlig, hvis man nu ikke har adgang til sin telefon. Nummeret er 50 12 50 51, og han skal nok hjælpe dig med at finde seng, du kan sove i. Det er TV News. God aften.